græsser med sit følge, og bjørnen kommer. Løb op ad træet, mit følge. Jeg kæmper bræt for, at mit liv skal redde dit. Bjørnen når at krasse hoppens følge, og følget er skadet og dør. Ronja ser det. Nej. Ronja begynder at græde. Hoppen er sur og går til angreb på bjørnen, og så bliver hoppen skadet. Au! Hej. Alt stop. Bjørnen går. Ronja løber ud til hesten og prøver at stoppe blodet i rædsel. Så kommer Bjørn. Hvad er der sket? Gudskelov, du er i live. Hvad er der galt? Hesten er ved at dø. Skynd dig. Hent rensdyrlaget. Her er det, Ronja. Bjørn kommer med rensdyrlaget og giver det til Ronja. Et par dage efter er såret hele. Så Liv, nu kan du komme ud i flokken igen. Hver dag kunne Ronja kalde for Liv, så kommer hun og bliver malket, så fik Ronja ham mælk. Og slut.